Hvordan motiverer du dig selv, når du står i de her, når du er i de her situationer, hvor du virkelig ikke føler, at du kan klare mere, udover at du så kan sætte dig ned og tage en pause? Men hvordan motiverer du dig selv? Hvad siger du til dig selv? Jeg tror, jeg... Altså nu er det jo heldigvis sjældent, at jeg kommer i så pressede situationer, som i Tibet der. Altså, det er jo nærmest et unikum. Altså det er jo ikke sket siden, hverken før eller siden, at jeg har været så presset, kan man sige. Men det, at jeg har været så presset, det gør også, at andre situationer, hvor jeg måske knap så presset, det gør også, at det føles meget mere overkommeligt, fordi jeg ved, at jeg har været som jeg var inde på før, så jeg har været et sted, der var meget værre og meget slemmere og meget mere udfordrende, så det gør sådan, at så klarer jeg selvfølgelig også det her, fordi det andet, det klarer jeg jo, livet vil jo altid en det bedste, altså ting ordner sig altid. Så jeg tror, jeg har en ret fornuftig evne til at kigge rationelt på omstændighederne, på mig selv og mine muligheder i de situationer, hvor jeg står, og hvor tingene måske umiddelbart ser lidt håbløse ud. Altså i stedet for at gå over i sådan en panik-mode, hvor man reagerer ofte uhensigtsmæssigt. Der tror jeg, har en, måske gennem mine mange oplevelser, blandt andet på jordrejsen på cykel, at fordi også jeg er et optimistisk menneske, har et optimistisk positivt sind, så er det ligesom, jeg tror altid, jeg vil forsøge at mentalt at gribe fat i de, altså i de konstruktive løsninger, i stedet for at tankemæssigt lade mig forføre, er ikke det rigtige ord, men lad mig drive med af noget, som ikke gavner mig, ikke gavner situationen, noget, som ikke er konstruktivt. Og det kunne være i forhold til at tage bestik af situationen. Hvad har jeg af muligheder? Hvor alvorligt er det her? Hvor meget er det i mit hoved? Fordi at jeg skaber worst case scenarier, hvilket jeg forsøger at være bevidst om ikke at gøre. Og hvor meget er det reelt? Altså, hvor meget er det? Er der virkelig far på ferie her? Eller er jeg virkelig så træt? Eller er det virkelig så slemt? Eller... sker der noget ved, at det bliver mørkt? Nej, det gør der måske ikke, men det kunne man godt lade sig overbevise om, at nej, det skal i hvert fald ikke blive mørkt, inden jeg kommer frem, eller et eller andet, eller hvis jeg nu skal krydse grænsen til Honduras efter mørkets frembrud. Så i stedet for at lade mig rive med, hvilket var et reelt eksempel af frygten, eller jeg har ikke nogen penge til i den pågældende valuta, eller i stedet for at lade alle de her hvad-nu-hvis-scenarier skræmme livet af mig, så bare sige, men jeg er her nu, og jeg har det godt lige nu. Og det har jeg sikkert også om 5 minutter, og det har jeg sikkert også, når jeg kommer ind til grænsen, og er grænsen åben, så kommer jeg ind til Honduras, er grænsen ikke åben, så må jeg jo tage den derfra og finde ud af, hvad der så skal ske. Men altså ligesom, tage tingene i den rækkefølge, de dukker op i min virkelighed.